Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det her det bliver min første video inde her på YouTube. Og ja, jeg håber I vil til rigtig godt imod den. Jeg tænker, jeg vil lave et outfit of the day. Jeg starter med at have mine back-to-back udbukser på. Ja, de er bare super lækre. Og mit bælte, der kommer bare fra H&M. Og så den her trøje fra Nielsen. Så yes, det er bare mit outfit of the day. Og så lige sådan nogle par strømper her fra H&M. Og så tænker jeg lige, at jeg vil sætte mit hår op. Og jeg skal være sammen med en veninde ude på rideskolen i dag. Så jeg laver en dag i stand. Og så med mig og min veninde egentlig bare gå og vlogge derude og sådan noget. Så ja, hej! Hej alle sammen, nu er jeg lige på vej ud på rideskolen, og jeg er her, og min veninde, hun sidder lige herude, og vi skal gå ud på rideskolen, så det vil vi egentlig bare gøre nu, så vi ses, hej! Nu er vi kommet ned på rideskolen, og vi er med ud. Lækkert, han har sådan en meget lækker bånd her, hvis I kan fornemme det. Det er simpelthen fordi, at den har været ny bånd, og den er virkelig ulækker. Så let's go. Så vi ses bare. Hej. Nu er vi lige blevet færdige. Jeg ved godt, det er sådan lidt grimt ud. Det gør jeg altså bare lige nogle gange hernede. Vi er lige blevet færdige med at gå ud. Og vi skal lige tage feje. Fordi vi har ramt det på siden af. Ja, det vil jeg så bare lige gøre nu. Jeg kan lige vise jer, hvordan resultatet er blevet. Sådan, nogenlunde. Sådan her. Så det er bare super. Så vi ses. Nu er vi lige kommet over med trillebørene. Og vi skal op på loftet lige og hente vores ting og sådan noget. Og så gå ned og hente ponyerne. Fordi jeg ikke lige har set så meget til min veninde. Det er fordi hun også lige selv blogger lige nu. Og så er det derfor. Så yes. Hun står lige derhen nu og jeg vil filme. Og så vil I se meget mere til, når vi rider og sådan noget, så når vi starter op. Så yes, vi ses senere. Nu er vi lige kommet op på loftet, og ja, vi skal til at finde ting frem, og det er min ven Sofie. Jeg har faktisk fået malet med skab. Sådan her, lige sådan her. Der skal rigtig stå Flensborg der. Det er dine klokker. Ja, dem skal jeg lige have på. Kan godt passe dem. Ja. Ej, de er lidt for små. Og så skal vi have lavet dem med et hest her. Den hedder Frederik. Jeg vil gerne gå ind på hendes Instagram. Hun hedder FJ Foto. Og det må du rigtig gerne. I må rigtig gerne gå ind og følge hende. Hun er virkelig god til at tage billeder. Så ja, vi ses bare, når vi skal ned og træde op. Så nu er vi lige hentet hestene. Ej, han er lidt grim lige nu, fordi han ikke har det pænt. Det tog os nok over 20 minutter. Han det fordi Elmer han stod nede i en anden, og han står med 2 store kæmpe heste. Det var faktisk ikke lige sådan helt det store. Og så gik han bare hver gang kalvhår. Og ja, så han gad ikke male, og det begyndte lige at regne. Så ja, vi ses bare. Vi er ved at sætte op nu, og vi er ved at stribe. Og vi har lige været på Spanien. Hej. Og så er det og Delle, han er sådan okay beskidt, så der er meget arbejde. Og så en, der hedder Maja, der går ned på rideskolen. Hun skal filme, eller hun skal tage billeder, ikke filme. Hun skal tage billeder, når vi er færdige. Lige med at skridte lidt. Og så det bliver lettere, så vi mangler lige nogle billeder. Så Elmer han har fået sådan en lille sår. Han kom hjem på sommerferie, lige på sommerferie. Og så er vi ved at genoptræne dem. Lige stille, hvis vi skal i skole og træne. Og han har sådan en kæmpe sår her under maven. Jeg ved ikke lige, om vi kan se det. Det er ikke så nemt at se. Sådan lige der eller sådan noget. Lige der sådan omkring. Og dengang han kom hjem på sommerferie, han var fuldstændig beskidt. Simpelthen det er. Og han, altså det der sår, det var virkelig kæmpe. Så nu vil jeg bare stribe videre.
Og så ses vi senere. Nok når vi er kommet op på hesten, eller når vi skal ind i Ridhallen. Så ja, så vi ses. Nu er jeg lige kommet op. Og vi skal bare skridt i dag, som 20 minutter, tænker jeg. Og så, ja, så laver vi videoer. Så skal bare skridt, så det er ikke så sjovt. Så, nope. Delle, han går bare sådan lige så. Det her. Så, jeg tror lige, jeg vender tilbage lidt senere, når vi har skridtet tid sådan. Så ja, vi ses. Nu er det blevet lige lidt senere, og vi skrider stadigvæk. Og vi skrider sammen med hende nu, der hedder Maja. Maja! Hils! Hej! Og ja. Kan du lige sige hej igen, Maja? Og Freja. Altså, vi er stadigvæk. Og ja, vi vil bare skride, hvis man kan se os her. Så yes, så vi ses senere, når vi nok er ved at sælge af. Nu er vi lige færdige med at ride og sælge af. Det gik rimelig stærkt, men det var lige fordi vi ikke havde lige så mange ting, der lige skulle ordnes. Så nu vil vi lige tage tingene ind i vores skab. Lige midt, det er sådan, jeg hvor godt I kan se det her. Og og så lige noget heroppe. Så noget bras her. Vi har lige her søges, og så vil jeg bare begynde at putte mine ting ind. Det er luksus. Og jeg lige skal, fordi dengang jeg var lille, der havde jeg jo ikke halvpart. Jeg er lige sådan begyndt næsten for halvpart. Her har jeg ikke fået så lang tid siden. Og nu ved jeg ikke lige, hvor jeg kan stille jer. Nu er vi lige blevet færdige hernede, så nu skal vi tage hjem. Og vi skal simpelthen gå hjem. Fedt nok. Ej, det regner en lille smule, men det går nok. Det er ikke langt. En halv time. En halv time til en time. Kommer lige hjemme på, hvor det går. Og Delle. Jeg vil lige sige god farvel. Delle. Han hedder faktisk Delle. Jeg kalder ham for Delle. Hej. Nå. Vi ses på vej. Når vi lige har gået lidt tid, så vlogger jeg. Hov, skal vi gå den der? Nå, så jeg vlogge. Vi skal ud i regnvejr. Ej, det regner. Nå, men vi ses på vej, når vi er gået lidt længere. Så hvis I kan fornemme det, ej, det kan I nok ikke, I kan nok ikke se, men så regner det i hvert fald meget. Og vi kan simpelthen bare den her vej, fordi det er simpelthen bare lige den letteste vej. Nu kunne også hedder igennem Ryttersmølle, men den er også lidt længere vej, så vi tager bare den her vej, så vi ses. Hej! Jeg glemte lige at filme på vej hjem, men vi er kommet hjem, eller jeg er kommet hjem, så vi lige også selv, vi skal være sammen igen i dag. Og jeg skal have en løbet. Også. Og jeg er simpelthen bare på vej op ad trapperne. Og vi blev gået, som I måske se på mig her. Så jeg kan godt tænke mig at have en bandfest. Hej, jeg ved det. Så hej. Og jeg tror, jeg slutter den her vlog af nu, fordi en dag selv, fordi det er nok fordi nu er jeg kommet hjem, og mig og min veninde, vi skal lave noget senere i dag, og det bliver spændende, så det kan I lige følge med i, og det kan I jo ikke, men den kommer snart op. Også de videoer, vi laver i dag, så har vi lavet nogle i dag, og vi skal sove sammen nok. Så det tror jeg laver en vlog i morgen, vi skal ud i Herning Center. Mig og min veninde og hendes mor og hendes lille søster. Så vi ses, og jeg håber, I ser med i de andre vlogs. Og en dag i stallen, jeg laver, og sådan nogle ting der. Så ja, vi vil give en like og subscribe og alt det der, man gør. Og vi ses. Hej!